video. I dag så skal jeg til skolefest på min skole, og I må ikke se min outfit nu, fordi jeg er på holdet USA, og der er Indien, Norge, Sverige og så USA. Så om måske 2 minutter, så kommer jeg og viser jer. I kan lige få et lille sneak af min negle. Så det er jeg på. Så jeg vender lige tilbage. Så har jeg fået en mere halskæde på, ring og et armbånd, en ørering, og nu skal jeg lave mit hår. Så er mit hår lavet. Lige prøv så vi kan. Og jeg kan nærmest ikke. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er altså med den her. Jeg behøver ikke at sige noget. Ja, så jeg laver lige det her færdigt, og så, så vender jeg tilbage, når jeg er færdig. Hej. Ja, så er jeg færdig, og nu skal vi have smurt sandwicher og alt sådan noget, og så skal vi derop. Så hej. Så nu skal vi have smurt sandwicher. Så det gør vi da bare. Så har vi taget det er min. Og det er min mor. Så mor, eller hendes navn, som jeg ikke siger. Og så har vi 3 sekunder. Så. Ja. Et skuespil. Så det. Kom nærmere. Lyt på mig i 5 minutter. Bare 5 minutter. Jeres liv står på spil. Dig her, er du træt af at slide og slæbe her i Danmark? Jo. Og hvad med dig, fru? De 9 børn, du har, de skal jo brødfødes, og de skal på plads, mens der er plads. Du får aldrig råd til et sødt land her i lille Danmark. Men i Amerika, der kan du få det hele. Jo.
slås herinde, så må jeg sgu udenfor. Men nej, seriøst. I kommer altså til skade med det der, I har gang i. Ja, og en af hårene købet tabt en sko. Det er det vilde vest. Det skal jo være lidt vildt. Desuden er det bare noget, vi leger. Ikke, gutter? Jo. Aha. Og hvad med ham der? Han ligner da ikke en, der har det særlig sjovt. Nå, han sover. Sover han? Det ligner sgu, du slår ham halv ihjel. Nej, altså han sover 100%. Se, han har det fint. Se, han gør. Hej, hej. Se, han går. Hør nu, I to. I ødelægger lidt Roskilde i det vilde vesten, hvis vi må slås med skud med revolver. Vi må hellere præsentere os selv. Ja, jeg hedder Janice. Og jeg hedder Joe. I kan bare kalde os for Janice og Joe. Altså, det er ligesom os, der står for sikkerheden her i teaterstykket. Ja, og sikkerhed er meget vigtigt. Især når det gælder det vilde vest. Ikke også, Janice? Jo, Joe, meget vigtigt. Ja, og det går jo faktisk også. Fint. Med undtagelse af lige, selvfølgelig. Yes, men vi må også videre, Joe. Ja, vi sidder lige herovre, og vi skal nok sørge for, at det bliver en rigtig sikker og tryg forestilling. Sikkert tryk. Sikker og tryg. Jeg vil da ikke snart bare på et øjeblik. Lad mig lige kigge på det. Okay. Her er Mississippi, og her er South Dakota, og det kan vist ikke være Wisconsin. Og der er den der store flod, og der er der kaktus, der får mig sådan en pære. Ja, I skal jo ligesom være der, så folk kan se, at vi er i ørkenen, ikke? Er du ikke snart færdig med at tisse, Pete? Jo, Bob, det lugter bare så dejligt. Kommer nu. Ser I? Vi har været her i ørkenen, på den her handkar, i en banesol, flere dage i streg. Men vi klarer den ikke, Pete. Jo, Bob, men det ville godt have været lidt lettere, hvis du var bedre til at kigge på kortet. Hvad mener du? Altså, først så kørte vi en halv dag mod vest, og så fandt vi ud af, at kortet var forkert, og så kørte vi en halv dag en anden vej. Alt du kan forklare, Pete. Og så fandt vi ud af, at kortet var rigtigt alligevel, og så kørte vi mod vest igen. Hold nu kæft, Pete. Det vigtigste er, at vi er i live. Det her det er den største, der har brudt for vores menneskab. Og vi har kun én vandplads tilbage. Én vandplads. Vi må rationere den og skifte til at tage ganske små tårer. Må jeg få noget vand, Pete? Vand, Pete. Vand, Pete, jeg ved, det er tørst. Ja, det er lidt sjov, men også lidt en mærkelig historie, du ved. Du sagde, det var folk i vores venskab. Har du drukket det? Din grådige søn er en djævel. Kaktuserne. Hvad? Kaktuserne, der er vand i. Fuck dem! Hey, gutter, hvad står der på skiltet? Vis mig det. Tom Dooley. Jeg er sgu da ikke Tom Dooley. Tom Dooley, eller Tom Dula, som han faktisk i virkeligheden hedder, er en koldblodig morder. Hvorfor har du et skilt, hvor der står, at jeg er Tom Dooley? Jeg føler mig ærligt talt ret chokeret over, at du kommer med det skilt. Det er da ikke særlig fedt. Ja, okay. Nej, vent. Giv mig lige det der skilt. Så, nu må du gå. Det var bedre. Skulle jeg? Ha. Tom Dooley! Ej,
Nej, nu må du stoppe. Det er ikke mig. Tom Dooley. Jeg er ikke Tom Dooley. Jeg hedder ikke engang Tom for pokker. Desuden udtales det Tom Dula. Det der med Tom Dooley kom faktisk via de lokale område, ikke kunne få noget udtale hans navn ordentligt. Tom Dooley. Jeg er ikke Tom Dooley. Jeg hedder ikke engang Tom for pokker. Timen er nær Tom Dooley. Timen er nær min søn. Rejsen bliver lang, Tom Dooley. Bøj dig og ved din bøn. Er I tungnemme? Jeg er jo ikke ham. Timen er nær Tom Dooley. Okay, stop lige en halv. Jeg er ikke en dreng, okay? Tag mig et drengnavn, ikke? Se her. Kan I se? I har fat i den forkerte. Jeg er en pige, okay? Går I så? Timen er nær Tom Dooley. Timen er nær. Hey, jeg har en idé. Min støvle. Mit navn står i min støvle. Lige et øjeblik. Her står. Nej, vent. Her. Altså, der står faktisk Tom Dooley. Jeg smutter. Timen er nær Tom Dooley. Timen er nær min søn. Denne by er ikke stor nok til os begge to, Sortevel. Ha! Jeg skulle nødt til at sige det samme til dig. Den her by er langt for stor nok. Hvad snakker I dog om? Omar har en by i rivende urban udvikling. Der er masser af plads. De er fuld gang med etageejendom over på den anden side. Og til næste år udvider de Salou. For slet ikke at tale om på en 5-årig periode åbne 2 nye jernbaneruter, et postkontor og et Rema 1000. Hvor var vi? Borgerpositionen har også kigget på de sanitære forhold samt mulighed for at indlægge fjernvarme i alle huse på den vestlige del af hovedgaden. Vi skal duellere. Desuden er der snak om en ny og spændende idé om at bygge en klimavenligt og letbane og 1400 hektar stort drivhus til biologisk råkul. Stille! Pokkers os. Ligegyldigt. Han var irriterende alligevel. Det er den sidste bøn, Sherif. Sigter godt, men rammer skidt. Jeg er ikke engang med i scenen. Nu har jeg det. Det var min yndlingspony. Du kan løbe og gemme dig. Ha, jeg løber skam ingen steder. For fanden, hvad laver du? Jeg ramte. Haha, jeg fik dig. Du har sgu mit store tøj i din klov. Hvad fanden laver du? Jeg vandt. Du har ikke
patroner. Ha! For satan. Jeg var på arbejde, og vi fandt med at se det der show, og så er jeg spist slik og alt muligt. Men nu er skolefesten over, så hej hej. Og tak fordi I tog med. Ja, hej hej.